Thomas Nielsen, du har lige vundet Banco Danmarks Talentpris 2021. Hvad betyder det for dig? Jamen det er et, så det er jo en stor anerkendelse, synes jeg, fordi det er andre trænere og ledere, som har stemt på en, som anerkender det arbejde, som man nu ligger i det. Så det er enormt glad og stolt over. Hvad kan man bruge sådan en pris og sådan hedder til? Jamen altså, det er jo et klap på skulderen for alle de timer, som man ligger i hallen og ligger i spillerne. Så et klap på skulderen, synes jeg, i forhold til at få ny motivation til at fortsætte arbejdet. Og du nævner selv, at det nemlig er andre talenttrænere og personer inde i miljøet, der har stemt, og de er så overvejende peget på dig. Hvad tænker du om at det er dig, de vælger frem for måske? Rune Ulsinger og Sune Gavnholt, som også er nogle super dygtige trænere. Jamen, det er nogle rigtig dygtige trænere, jeg har været oppe mod, og derfor er jeg også enormt glad og stolt over, at de har valgt mig. Men jeg tror også, det er lige så meget. Jeg har været i det i mange, mange år efterhånden. Der er jo mange trænere, synes jeg, i det her miljø, som jeg personligt selv ser enormt meget op til for deres badmintonviden og det, de har lavet og udrettet som. Jeg lærer hver dag, så derfor er det, ja, det er fedt.